Det vil faktisk hjælpe lidt. Nå, men altså, jo flere views der er, jo længere op kommer den i køen, og den danske kø er ikke særlig lang. Der er ikke særlig mange danskere, der streamer. Nej, jeg glemmer ikke Israel. Ja, det står heller ikke bandet lige nu. Ja, det er jeg for træt til at tænke. Det skal nok gå godt i dag. Det lyder mere asiat, ikke også? Ja, så er der bare mave af mulighed. Asiat er altså arbejde. Ja. Var det hårdt? Den talte hårdt. Mikkel, din stream, det er jo fab material nu. Mhm. Det er det, jeg gerne vil have. Det er det, de unge gerne vil have. Det er fordi, jeg skal sidde og lære WordPress. Var det ellers fint? Ja, udover at have store forventninger. Jeg forventer, at jeg bliver projektleder og sindssygt programmerer med det samme. Så er det fint. Så er det sikkert Vavs midtcenter. Det var det ikke, man. Okay. Han pikker mig. Nej, det gider vi ikke til med. Hvad fanden med dig? What the fuck? Jeg ved det ikke. Oh my god, hvor teammate jeg også lige pikket Varus. Jeg spiller Varus. Nej, du vil ej. Quit. Hvor er det mærkeligt. Ja. Ja, måden det skete på, det var lidt mærkeligt. Ja. Jeg ved ikke, hvor tilfreds med bandsen, jeg ved det ikke. Det er godt, at der har været et teknisk problem. Nej, for der er ikke andre, der skal pick, så det er en, der har quittet. Jamen, det kan være, der er en, der har mistet internet eller andet, og så gået ud af champion. Nå, nu har vi first pick, så nu har vi mulighed for at tage et søl. Det kan også bare være, at de bagefter, lige efter at logge ind, gik op for dem, at der var et priority pick, de ikke havde pointeret ordentligt. Så man da vente på, at vi havde picket, det kunne være, man rage quittede. Ah, rage quit er den nok ikke. Lige et sekund. Michael, hvad var du ikke tager for? Fordi det er det, de unge vil have. Så jeg godt, du er lovlig, Mikkel. Hva? Jeg tror ikke, jeg gik ind på Twitch. Det kan det ikke. Nå, så røg min Israel. Ja, jamen, det gør den. Ja, det er det lige nu. Men det gode ved det er, at gengæld, at hvis de er sådan, ah, vi bander det ikke, det er bare et flavor. Så får vi så bare det mere ud af det. Ja. Fordi jeg rent faktisk er en god Israel. Nå, vi skal også snart have penge til tickets. Ja. Jeg kan se her, hun har betalt omkring 30 pund. Men jeg kan ikke se, altså jeg ved ikke om det er anderledes for os, fordi de finaler og sådan noget, det koster sikkert noget mere. Det tror jeg. Pund, hvor meget er det der? Det er 10. Har du en anden mikrofon? Jeg kan i hvert fald lige tjekke. Det lyder sådan. Jamen, jeg satte mit webcam til i går, så det kan godt være, det er den, den har været overfor. Det tror jeg, det er. Nå, er det så Sevilla, der var vores first pick, eller hvad? Ja, det kunne jeg godt overveje det. Jeg kan ikke se, hvor vi ellers skulle high priority pick. Så skulle det være, ja, lige sendt gider de, de vil ikke have. Vi har i hvert fald noget andet. Til det. Ja. Var det bedre? Ja. Yep. Ah, det er noget helt andet. I always take my toll. Blood or gold. Kan du ligge ned? Hvad er det for noget? Du er klar med dig selv. Ja. Man kan godt have overvejet lidt senere, fordi jeg er 6. Jeg tror, det bliver lidt sen. Det er i orden. Er han så effektiv mod G6? Nej, han kan bare se usynlighed. Der er gerne lige det. Og plus han er early game, og ligesom kan afstraffe K6, fordi K6 skal have farm op. Så kan jeg kick farm, og så kan vi få 2. Altså, det er ikke sådan... Det er okay. Kan du, hvis tarm har noget i sin mave? Men, eller hvis han har noget i sin tarm?
Jeg tror lige, vi fik 10 subscribers der. Det tror jeg. Der kom i hvert fald en viewer mere. ja. Hvis vi skal lige sende, hvad skal vi ellers have? Du kan så godt pikke lige sende noget der, Kasper. Ja, pikker man det samme? Nej, vent til vi... jeg tænker, support skal vi have inde nu. Jeg tænker, at Diana ville være god, jo. Ja, men alle steg er åben. Nej, han er bandet. Du må gerne pikke Diana, men det er defensivt. Ja, men det er... Tag Diana. Okay. Det er allerede godt mod lane nummer de to der. 3, 2, 1... Bare gør nu, for helvede. Nå. Altså, hvis det er inden for 3 sekunder, så skal I tælle ned 3, 2, 1 nu. Jo. Altså, det er da fint nok, vi tænker lidt over det, men... Man! Når den er på 2, 3... 2, 1... Nå, okay. Nå. 3, 2, 1... Åh, nej. Jeg håber, de går efter dig, Emil. Jeg gider ikke. Du synes sgu da også, at det er en lane. Ved du, jeg føler mig udenfor herovre. Sådan der. Nu er jeg indenfor. Nej, jeg har ikke til lige. Ja. Masser af teleport. Ja. Okay, Lux. Hvad tænker du med det, Sander? Hvad er jo Jace? Ja? Hvor er det teori, du smadrer hende temmelig hårdt? Hvad skal du gøre med hende? Nu havde jeg ellers ikke, at jeg sat Jace, men... Nå, vi skal i hvert fald have Jace, så! Men okay, det kunne godt være en Nautilus i stedet for. Nej, så får vi kun AD damage. Så er Nautilus Jace. 5 sekunder. Så er Nautilus. Ja. Jeg tager Jace. Nej, var det ikke Timo, I ville have? Nå. Ja, okay. Det kan også være... Kan se ikke stoppe. Ja. Det kan også være de pæle længe. Eller tarm, eller Lux support. Åh, hvad med? Kassix. Kassix. Kom den igen, efter de reducerede, hvor langt var jeg for en sku. Efter alt andet er blevet nerfet i jorden, så blev Kassix sko igen. Jamen førhen kunne du også bare gå ind i en rank game. Tror du, at du ikke gang for at løbe 6, og så vinde game der. Så er du stærk nok, så vil Gary. Hav, Ruts. Hav. Vi skal ikke byde dem. Sådan der. La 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 la. Vi har heller ikke rigtig nogen tank. Jeg tror, at Jace kunne være rigtig effektivt imod det her. De har ikke rigtig nogen tank. De har ham der tarme, men det er det eneste. Ja, så for de fleste ranker, de plejer at gøre sådan en halv tank i top. Jeg vil rigtig gerne have en ret tidlig gang, fordi at jeg har, når jeg spiller med hold, så har jeg generelt en tendens til at komme bagud mod Ringer, og det går meget galt. Yep. Ja, men Ringer er heller ikke sjov at spille. Ja, Ringer er heller ikke sjov. Der er Lander Gekko. Der er Lander Gekko. Hallo? Lala. Hallo? Hvad står der? Nej. Prøv lige at tige stille alle sammen. Det er Sander Gekko. Hvorfor? Hvordan ved du det? Jeg tjekkede på TeamSpeak. Men jeg kan også høre ekkoet. Jamen det kommer på dig. Gør med. Ekko! Ekko! Jace! Gang! Det er James. Jana! Nå, hvad? Vi flatter alle sammen, tror jeg. Sikker. Ilver 3. Det er også seriøse hold. Hvad? Hvad for så? Der er Silver 3, Tom. Så er der Guld 4, K6.
Plat 5 Rengar, Diamond 5 Lux og plat 4 Kalista. Oh my god, jeg har lag. Du vil komme tidligere eller hvad, Kasper? Jeg kommer, jeg kommer ikke til. Guys, jeg har 500 penge. Bet. Nå, så gælder jeg bare ikke for noget gang alligevel, fordi han også skal have babysit. Nej, nej, der er ikke nogen grund til at give mig ind, når jeg har det sådan. Nå, men så kører Donald Frank med, så skal jeg have et gang. Okay, jeg starter nok lidt. Far! Din computer trækker lige nu alt nettet. Ja, fordi jeg skal. Bare lad mig dø. Jeg tror ikke, jeg kan komme væk. Okay, det er faktisk noget, jeg synes er generelt problem. Jeg synes rigtig tit, ofte, at Lars bliver kort her i starten. Ja, men der var ikke nogen, der stod og scoutede her, så jeg ville op og sætte en ward. Ja, jeg kommer over til mig. Jeg kan godt huske, det skete en gang. Jeg er næsten 50% af spillene, tror jeg. Kan du så ikke sige det til mig, når jeg gør det, for jeg opdager det åbenbart ikke selv? Jamen, jeg holder slet ikke øje nok med dig til at vide det, før det er for sent. Jeg kan slet ikke huske, at jeg har været død af den her en gang, når vi... Nej, nej, du dør ikke. Du løber bare ofte nogle sommer også på det. Men... Du er ofte tæt på at dø også, fordi du ikke gider blåbe dem tidligt. Ja. Så har vi brug for flere wards og mere scouting early, så vi kan se, hvor de kommer. Ja. Lad os lige tage den efter, fordi jeg tror altså også, der er andre måder at løse problemet på. Så er det godt sammen. Jeg er på vej top nu. Kom ind, kom ind. Ja, jeg tror det er rigtig godt ting. Ja, nice. Good job. Nice lad, guys. Jeg er herovre. Han teleporter. Åh, hun bliver flashet ind i det. Nej, hun er ikke flashet med. Og jeg har lagt tilbage. Jeg synes, du er gående. Jup. Gabbe. Jeg kan ikke se ham top. Pas på. Nå, han er der. Kan du komme top igen? Ja, jeg kan prøve. Den pusher lige. Nej, jeg bad om selv at finde det, så... Hvordan kan en mand forsvare mig? Jeg sad med et problem til det,
Ja.